Skal vi tage en runde? Jeg kan også lige, fordi jeg kan knytte an i forhold til Susanne. Jeg er født inde på Frederiksberg, og vi havde så en sommerhusgrund på det, der hedder Tvedvangen i dag. Dengang hed det Hededammen 29. Det aller sidste hus på Tvedvangen, eller på Hededammen, hvor der så lå en stor mark, og så var der et langt stykke op til det, man så kaldte Højergården, som var begyndelsen op til Jordspring. Højsletten var i vores opfattelse der, hvor det ligesom blev skilt imellem, hvad der var Herlev og så Jordspring. Vi havde et lille bit skur der, så var der mulighed for at få statsgaranteret lån dengang til en meget billig penge. Og så besluttede mine forældre, at nu skulle der bygges et hus derude. Jeg skal sige, at op til Tvedvangen, op til Borgerdide, det var der, hvor der var asfalteret dengang. Så var det grusvej resten af vejen. Og der siger vi 1958-59. Og så får vi så bygget det her hus, og da det så står færdigt, og der bliver kloakeret på det stykke af Tvedvangen, så skifter adressen lige pludselig fra Hededammen 29 til Tvedvangen 161. Men der gik stadigvæk lang tid, mens at tvillingeskolen var under opbygning. Jeg mener at Bordeskolen blev indviet i 59. 58. Okay. 58. Og så mener jeg at Tvedvangen blev indviet året efter, ja. eller noget i den stil, to år efter maksimalt. To år. Jeg mener også det var. For jeg startede så på Tvedvangsskolen i 1961, og der mener jeg, at den havde kørt et år. Men altså, vi havde så det sidste hus inden et stort markstykke, og så var der altså bare de der op på højsletten, der var altså de der, som vi kaldte barakkerne, markfuren. Og det er deroppe trekanten, der udspiller fodbold. Det var så derovre på den anden side, hvor at skøjtehallen ligger nu, ikke? Og det der tennisbaner ligger dernede. Det var der, hvor trekanten var. Og så lå der også en gård, hvor der blev lavet rideskole. Og den brændte så også på et tidspunkt. Men det var sådan, hvad der var af bebyggelse lige der omkring. Så lå der på højsletten. Der lå så en købmand Serup, det eneste hus på hele højsletten, helt ned til, hvor pigehjemmet så kom. Og det var bare et stort markstykke, der er jo bygget masse villager nu der. Men det var bare et stort markstykke, hvor han dyrkede agerkål, som en af naboerne sagde. Han var altid så skide irriteret over købmand Serups kålstok der. Han fik agerkål ind i min have. Det var i øvrigt, hvad hedder han, Jens og Jørgen og Kurts far. Jul der. Vi snakkede om, ja. Han opgav sig over købmandens kålstok der. Og så var der altså lidt byggeri længere ned mod Bordet, der hvor jeg så havde mine legekammerater. Og vi var jo nødt til at lege dem, der var der. Og der var ikke så meget med at kunne vælge, hvem man gerne ville lege med. Der var dem, man... Der boede der, og dem måtte man så lege. Men min bedste lakker, han var 7 år ældre end mig. Så det var ordentligt spredende. Hvornår køber dine forældre grund der? I 58. I 58. Der var stadig ikke sommervand der. Der var overhovedet ikke vand. Jo, der var sommervand. Ja, men det var der ikke på vores grund. Det var der længere ned af Hededammen. For der lå altså oven på jorden, ja. Der lå der vand nede. Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Der var kun vand i sommeren. Sommervand, ja. Og jeg tror faktisk også, at der lå sommervandsledninger op til Købmand Serup. Ja. På højsletten. Sådan husker jeg det. Og så var det sådan, at jeg hørte, at folk, der købte grund deroppe, de blev stort set ved med at betale af på de her grunde. Ja.
og næsten lige stod og var deres gæld. Ja. Og det var altså Ulbæk, der solgte de grunde. Okay, ja. Jeg ved ikke, om navnet siger der noget. Nej, det siger mig ikke noget. Men jeg tror, det må have været de grunde, som købmand Seop han udstykket. Tror du ikke, det har været det, da han... Altså, Ulbæk havde udstykket et stort stribe af alt det, der hørte op til, hvad hedder gården op? Højregården. Højregården, ja. Højregårdens udstykning. Der var to udstykninger. Ja. Men altså, Højregårdens udstykning, det var Ulbæk, der udstykkede det. Ja. Men det har jo så været alle dem der, de der Gavlbakken og Kramdalen og alle de der veje derude, som hørte til Højregården, ja. Nå, men vi havde jo i hvert fald et billede af, at dem der boede oppe i barakkerne, dem skulle man altså være bange for. Selvom jeg kan huske, at jeg havde da et par stykker i min klasse, i første klasse, der kom deroppe fra, og jeg kan huske... at jeg havde en rigtig god ven, som kom meget ned hos mig og legede. Men jeg har aldrig nogensinde sat min ben i, på vejen derop. Og det var sådan en eller anden underlig, uudtalt frygt, vi havde for dem, der kom derop. Det var cigøjner og banditter alle sammen. Jeg tror, det var sådan lidt det billede, der var. Det var sådan lidt min cigøjnerfamilie, der forhåbentlig. Ja. Men det blev i hvert fald opfattet sådan af os, der boede rundt omkring. Sådan har jeg, sådan det der billede at frygte noget sted i Herlev, det har jeg haft i forhold til pigehjemmet. Men jeg har bestemt også haft det i forhold til Stationsvej. Okay. Det var simpelthen voldtægtsforbrydere og banditter hele banden. Og så var der gladsakserne. Sådan er det. Jeg kan huske nogle af os, der flyttede også til det der barakkerne og ned i Herlev. Det var Ove og Johnny Dyrhund Hansen. Ja. De boede der. Nej. Men, vi har også været dem, de andre ikke måtte lege med. Men altså, det var sjovt. Det ja. Men det er sjovt nok, fordi vi havde altid nogle af de andre unger boende hjemme hos os. Jeg ved ikke, hvordan vi havde plads til det. Men det er nogle af de der... Det er noget, der har gjort, når man har blevet sådan her, når man kommer og ser hernede på byen. Det er lidt langt væk til derude, ikke? I forhold til... Det er jo kaldt knivstikker, når der er noget. Ja, det er også det, ja. Men vi havde ikke nogen kniv. Det er ikke noget brug. Nå, men så... Så var der jo fodboldbanerne omkring skolen der, og så blev der anlagt grusbanen også. Og så var det det. Så var det ellers bare sådan et område, hvor der var masse jordvold og ting og sager. Som jeg kan huske, vi byggede huler derovre og lå og kørte på cykler. I sådan nogle dirt track baner eller hvad sådan noget hedder. Og så var der så op imod bebyggelsen, der ligger så på højre side af Tvedvangen, når vi kommer ned fra byen af. Der var så sådan et græsanlæg, som vi så kaldte Trekanten. Og ja, hvor vi spillede fodbold. Og jeg var tosset med at spille fodbold, fra jeg var 6-7 år. Så det var simpelthen med at få fodboldtøj på lige snart komme hjem fra skole. Og så indtil vi simpelthen fik bolden i hovedet og ikke kunne se mere, ikke, om aftenen. Sådan foregik det altid. Det er sådan, jeg... husker min barndom derude fra. Det var fodbold og fodbold og fodbold.